Det hvor vi lige har været. Ej, gider ej. 20. Fuck op, sagde du. Ja da! Er det godt? Kom, vi skal ind og have slik. Alle! Cola. Cola med kage er lige med. Cola-kage. Nu har noget... Nej, jeg lånte det. Cola-kage, cola-kage. Cola-kage. Nej, cola-kage. Okay, hils lige på Fissefred. Dirty, han er virkelig dirty. Ligesom en der. Ej, det der billede, du sendte til mig på Snap i går. Ja. Det der virkelig har taget jeg har taget et screenshot af det. Nå, har du? Nej. Hvor er du dirty. Hvor Rongo? Han er væk. Vi skal få noget Rongo. Rongo er væk. Rongo, han er sgu sikkert bare ikke. Dansk fragment. Så kom den gamle dame, hun slår. Slå bøj, se. Hej, Hanna. Ej, 5 boller frit valg før. Jeg kunne gerne gå med mig. Det har jeg heller ikke sagt, jeg... Jeg ved ikke, hvor Rutte står med. Den lå ikke engang. Jeg forstår det godt. Jeg forstår det godt. Hvor er dine venner henne, Hanna? Ja, han er loner. Og du er altid så forever alone, synes jeg. Sådan ligesom du hellere vil gå med os end dine venner. Eller, vi er dine venner, men dine veninder. Det er det, jeg mener. Okay, Hanna. Hej, Mulle. Fissefred. Lille du er. Du er så sød. Så vi har et stue. Den har en fisse. Sig hej, Fissefred. Hej. Oh my god. Okay, det skal vi lægge sammen til det. Yeah. Sommer, vi skal. Oh yeah. Sommer skal. Hej, Fisse. Yeah. Oh, Jeg tror godt, Fissefred, han kunne dem der. Okay, vi skal nok til at stoppe videoen. Hej. Ja. Slik. En Superman. Det er ret svært. Yeah. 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 Nej, vi skal vel. Ja, nej. Det er mango. Jeg ved godt, der ligger lidt rongo. Jeg ved godt, der ligger. Jeg vil have noget slik. Yeah. Slik. Hej.